stykker. Og så en brun sovs. Ja. Besked til Julie. Så er vi klar. Det dufter virkelig dejligt. Og Sally er også i gang med julemaden herude. Hun spiser det, hun plejer. Nu står hun lige her. Så nu går vi i gang. Glædelig jul, Julie. Og så håber vi, du får en rigtig dejlig barbecue i morgen. Det er jo heller ikke helt tosset.